I dag skal vi have fjernet det her rosenbed, som ikke fungerer. Og i rosenbedet er der et flis, som er et organisk materiale, som forvitrer til stort set ingenting. Så hvis ikke vi fjerner det, bliver der en lunk i græsplænen. Og så har vi en stenkant, som vi piller op og skærer kanten, så græsset går i et. Nu har vi fået fjernet roserne og det materiale med meget organisk i og fyldt op, så vi kan skære kanten, så vi får det til at passe sammen med græsplænen. Det er vigtigt, at der er en jævnhed i overgangen fra græsplænen til det nyanlagte græs. Så man ikke har, at man kan se mange år efter, at her har det været et bed engang.